Hej, velkommen til Sixpack Center. I dag skal jeg lave en ketogenic shake. Og til dig, der ikke ved, hvad det er, så er det 70% fedt, 20% protein og 5% carbs. Og hvad gør det så for dig? Det gør, at du bliver fordi du opbruger fedt som fuel. Hvorimod, hvis jeg har startet min morgen ud med tung måltid, masser af carbs, masser af protein, så er det meget hårdt for kroppen at optage, og så vil jeg begynde at blive træt, mit blodsukker vil falde, og jeg vil først være på igen om nogle timer. Hvorimod, når jeg starter min dag med den her shake, som har et... Så jeg starter min dag med at få en masse gode fedtsyre, en masse gode antioxidanter, masser af protein. Det er en sindssygt fed måde at starte din dag på, hvis du ikke vil have det her crash, men du gerne vil være produktiv, og du samtidig gerne vil have en masse gode veganske kalorier. Skal vi have en masse peanut butter, og jeg foretrækker også almond butter, men jeg synes peanut butter giver en lækre smag. Kokosolie cirka sådan en gang her. Spirulina, som er alger. Det er en superfood, den er høj på alle vitaminer, mineraler, antioxidanter. Og så er den sindssygt høj på protein. Der er 69 gram protein per 100 gram. Boom! Fiskeolie. Fiskeolie er der nogle sindssygt vigtige B-vitaminer for muskelvækst. Og der er omega 3 og 6, som er godt forledende, hvis du har muskelsmerter eller træner rigtig meget, så er det super, super, super vigtigt, at du får nogle gode fedtsyre, som f.eks. fiskeolie. Og vi vil gerne have lidt til smagen, så vil vi gerne have lidt økologiske blåbær. Cirka en spiseskefuld. Det er vigtigt, at du ikke putter for meget i, da vi gerne vil holde den under de 5%, så vi ikke går ud af ketose. I dag der tager jeg sojamælk. Et scoop sojaproteinpulver. Der er cirka 1000 kalorier i den shake, jeg lige har lavet.